Hej og velkommen til F-16 simulatoren her i Aalborg Lufthavn. Mit navn er Henrik. Jeg har en baggrund som pilot i SAS, men i dag ejer jeg en af verdens fineste F-16 flysimulatorer på civile hænder. Simulatoren er oprindeligt bygget af en god ven, Kurt Andersen, som over en periode på næsten 20 år byggede det her autentiske F-16 cockpit. Cockpittet indeholder originale flydele. Det gælder blandt andet sædet, flyvekontrollerne og de fleste paneler, kontakter og knapper. Katapultsædet er et originalt SS2-sæde, naturligvis desarmeret. Sædet kan køre frem og tilbage på skinner, hvilket gør det let at komme ind og ud af simulatoren. Under sædet er der monteret en såkaldt tactile transducer, som vibrerer og giver feedback, f.eks. når piloten kaster bomber eller for at simulere G-kræfterne i drej. Tre laserprojektor genererer billedet på en 270-graders buet skærm, som fuldstændig omslutter piloten under flyvningen. Simulatoren drives af en kraftig gaming-computer, som kører DCS. De fleste af mine gæster har ingen flyverfaring, så hver session starter med en briefing, hvor vi blandt andet gennemgår styrekontrollerne og den mission, der skal flyves. Under hele flyvningen står jeg bag simulatoren og guider ved hjælp af en laserpen. De mere erfarne gæster prøver forskellige våbentyper, luftkamp, landinger i forskellige vejrforhold og nødsituationer, som f.eks. motorfejl. Både Kurt og jeg har fået værdifuld feedback fra både aktive og tidligere F-16-piloter. Det har hjulpet med at forbedre både cockpittet og den generelle oplevelse. Det at sidde i et autentisk F-16-cockpit og flyvesimulatoren er en enestående mulighed for at få et lille indblik i en verden, som er de få forundt. Jeg håber at se dig her i Aalborg Lufthavn til en fantastisk flyveoplevelse.